Denne video handler om differentialregning. Det drejer sig om teorien for, hvordan man udregner f mærke x. Vi har grafen for en funktion f her, og i et punkt a med x-koordinat x har vi y-koordinat y lige med f'x, og i dette punkt er der tegnet en tangent, der er rød her, og dens hældning er f mærke x. Det, der kommer nu, af teorien for, hvordan man kan beregne en formel for f'x, når man kender en forskrift for funktionen f'x. Man indfører et hjælpepunkt B, og man indtegner det, der kaldes en sekant. Det er en linje, der går mellem to punkter på grafen her, punktet A og punktet B. En sådan sekant er en ret linje mellem to punkter, A og B, og derfor kan man udregne dens hældning. Hældningen af sekanten af S er lige med y-tilvækst divideret med x-tilvækst. Y-tilvæksten hedder dy, og x-tilvæksten hedder dx. Vi indfører flere betegnelser. Her har vi punktet x, punktet a med x-koordinat x. Går man så et stykke dx frem på x-aksen tilvækst dx, så vil det nye punkt herover, punkt b, have x-koordinat x plus dx. Og det samme punkt vil have y-koordinaten f af x plus dx, fordi punktet b netop ligger på grafen for f. Så tager vi x-værdien her og indsætter i funktionen, så den hedder f af x plus dx. På den måde får vi en y-tilvækst dy herfra og dertil, og denne y-tilvækst vil så være lige med differencen mellem de to værdier på y-aksen, nemlig denne værdi minus denne værdi. Vi skriver op Hældningen af sekanten er lige med dy over dx, lige med dx lader vi stå i nævneren, men dy opskriver vi ved hjælp af funktionen f som den øverste værdi her, f x plus dx har vi her, minus f x, der er den nederste værdi. Det er altså sekantens hældning, hældningen af den blå linje. Næste proces, i teorien for differentialregning er, at man lader punktet B går langs grafen her ind mod punktet A. På den måde vil sekanten, den blå linje, vippe, og det ser vi på de næste figurer. Vi lader altså dx gå mod 0, det vil sige, at det stykke her gør vi mindre og mindre og mindre. På den måde kommer sekanten tættere og tættere på tangenten, og dx bliver mindre og mindre. Og vi siger, at når dx går mod 0, så vil hældningen af sekanten gå mod hældningen af tangenten. Hældningen af sekanten, den blå, hældningen af tangenten, den røde. Og lader vi dx blive endnu mindre, meget lille, så kan vi se, at tangenten og sekanten sådan set næsten er ens. Vi kan skrive, når dx næsten er 0, så vil hældningen af sekanten være næsten lige med tangentens hældning. Og går vi helt til grænsen, hvor dx går mod 0, og næsten der 0 kan vi sige, at hældningen af tangenten kan skrives ved hjælp af denne formel her for en vilkårlig funktion fx. Vi har ikke specificeret, hvilken funktion det drejer sig om endnu. Den teori her kan så bruges på forskellige konkrete funktioner, og det skal vi se i de følgende videoer.